Ojengo katende kombanda yombea. Ojengo katende kombanda yombea. Ojengo katende kombanda yombea. Yesu sona wakalunga. Ojengo katende kombanda yombea. Ojengo katende kombanda yombea. Ojengo katende kombanda yombea. Yesu sona wakalunga. Ameni, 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 ameni. Yesu sona wakalunga. Så rejste vi videre fra Tosha til Ushikati. Prøv at fortælle lidt om det ophold der. Det er det første, man mærkede, det var nok bare, at igen blev det endnu varmere. Og første nat, der var det bare ulydeligt at sove. Vi var en hel masse, der lærte os ud på gangen og sov ved en 2-3-tiden, og så op klokken 6 igen. Fordi vi skulle ud på en skole og spille til noget morgensang. Vi skal ind og spille lige om lidt foran 1000 skrigende legendariske skoleelever. Jeg siger aldrig, at jeg skal vide, hvad det er. Ahora mula cielo paso paso kiomba. Hello yo. Så bagefter de havde optrådt, så skulle vi sådan lidt indkvarteres i deres klasse. Altså hvor vi skulle have 3 timer undervisning med dem. Det blev kun 2 i de fleste tilfælde. Men så satte vi os bare ind i nogle klasser sådan efter for at vide, hvem man følger med og sådan noget. Og så var vi derinde og timer og snakke og fortælle en masse om Danmark og os selv og sådan noget. Det var rigtig fedt. Hvad var jeres program, mens I opholdt jer der i Ushikati? Det var, vi var der jo egentlig for at skabe kontakt med koret og lave nogle ting med dem. Vi var blandt andet i Badeland og spiste med dem og danse med dem og sådan noget. Men det var helt klart for at lære dem at kende og få nogle nye kontakter og lære sange og sådan noget til, når vi kom hjem. Så vi havde noget at vise. Midtpunktet på den skole, det var, at vi skulle spille fodboldkamp. Det var i hvert fald glædet mig helt. Og vi vandt! Yes! Hvad vandt I med? Vi vandt 2-1. Jeg scorede i sand, og vi tonsede rundt i en halv time. 40 grader varme i sand. Jeg var lige ved at besvime på et tidspunkt, hvor jeg faldt på knæ.
som hvis I var der, fik I noget i at få et forhold til eleverne? Ja. Lære dem at kende? Yes. Rigtig godt forhold. Altså, den første dag, eller en af dagene, var vi ude at svømme med dem. Og det var rigtig hyggeligt, og altså, de var ikke så glade for at svømme. Der var ikke rigtig nogen af dem, der kunne svømme. Jeg tror, der var 2 eller 3 af de 45, der kunne svømme. Så det var mest bare at snakke og hygge og sådan noget. Og så efter det, så tog vi hjem til os og spiste ko. Lækkert. Og så fik vi bare slappet af og fik lavet en masse danseleje. Og det var fedt. And end saying with, let's take care of each other, and please take care of yourselves. You are very beautiful people. Thank you.